Jamen her sidder vi med Veronica, junior afdelingsleder i Tempo Malaga. Og jeg vil egentlig bare lige stille dig et spørgsmål. Hvad synes du er det bedste ved vores afdeling i Malaga? Hvis du skulle sige et par ord der, Veronica. Altså det bedste, det som jeg mest kan lide, det er, at det er meget internationalt. Det vil sige, at det er en great opportunity til jamen altså dansk og svensk og norsk, men jeg vil selvfølgelig spansk også, når man går i Spanien, hvis vi har spansk lektion 2 gange om ugen. Og det er gratis? Og det er gratis, selvfølgelig er det. Ja. Vi vil jo godt, at man skal lære sig spansk, når man bor i Malaga, så det kan jeg godt lide. Så der er god integration der. Hvordan er det med madordning og så videre? Jamen, så har vi vores spanske kok, Maria, som laver med hver dag, selvfølgelig. Dejlig spansk, lækker varm mad. Spansk mad og dansk mad og svensk mad. Der er lidt af hver. Ja, det er lidt af hver, så det er også meget dejligt. Jamen, det lyder dejligt. Tusind tak for din tid, Veronica. Ja, mange tak. Og god arbejdsløst. Hej. Tak.